vil da slet ikke regne. Jamen, jeg har faktisk et ekstra nummer. Også fra en julekalender fra Juletestamentet i 1995, sang Caroline Henderson, den vi skal stå af til nu. Så kan I selv høre det. Men tak for det. Også fordi du tog et ord med. Og der får du denne her buket for erhverven med Jausen. Tak skal du have. Tak til Kobus, fordi I har brugt 10 år. Og til pianisten. Og til organisten. Fordi I har det etvendt, så har det ikke været så fest og så dejligt at være med til. Og så er det 2 forvoksede musikskoleelever. Heroppe. Og tak for det, I har givet, og den som kontant eller modtag. Tak fordi I kom. God sommer. Og så, hvor mange gange har det den årsdag? 12. Altså 12 til jul. Ja. For jeg var inde og læge lidt over. Og fandt frem til den 15.12.2012. Om det så var den aflyst og aflyst på grund af, det kan vi ikke hjælpe som i menighedsråd af, om det er snevejr eller det er blæsvejr. Det kan jeg ikke tage ud. Men derfor er det så flyttet hen lige for jul. Og det er så